Er du skulle være landmandens kone? Ja, det lå nok i luften, så at... Både Britta og Niels Erik Andersen havde fået bondekulturen ind med modermælken, så det var en selvfølge for dem, at de skulle være selvstændige landbrugere med foden under eget bord. Indtjeningen som lønmodtager ved landbruget havde været beskeden, så med opsparingen gik det træet. I 1952 blev deres plan til virkelighed. De købte ejendommen Vester Mødholt i Langholt. Vi spilte faktisk så godt som det hele, da vi købte derhen i 1952. Men det var jo også til en helt andre priser, end det er nu. Så, ja, så også fortalte jeg af, der lever folk jo på sådan en ejendom. Der kunne de leve af. Det gjorde vi faktisk også de første år, vi var derude, så det var næsten sådan der. Ja, det er smagt. Det var godt, og nu er skidt i år, altså. Så er det gennemsnitligt. Alt i alt. Det var da godt, vi kunne have sig også her. Der kunne være 6-7 kyr, og par heste og grise. Det var da godt, vi havde noget alt for en anden nu der. Det lyder rent. Ja, men det var det lidt. Det var så tit også dejligt. Men tiden har forandret sig. Ja, det er blevet sådan mere og mere, du ved. Det kan vi ikke klare os for. Det vil vi ikke klare os for. Må vi godt rette at sige, for det kommer jo et andet ting, hvor vi vil have de forskellige gode, som det især kommer frem på dag til. Bil og fjernsyn og alt det der. Og så, ja, så gik jeg så lidt af det lidt, at det synes vi fik for lidt ud af. Så er ligesom nu, at de skulle i stedet begynde at ud og arve ind imellem. Men det var, du var på mageri og på mig. Ja, jeg var på mig. Men Brita, husmor på landet. I fik nogle børn også? Ja, ja, ja. Hvor mange blev det til? Vi har 5. Okay. Ja. Du havde ikke brug for at aflevere dem på institution? Nej, nej, nej. Og siden, så begyndte jeg at arbejde, så var jeg i hjemme, hvor var det en 3-4 år eller sådan en ting. Og så tog jeg på arbejde, og så kunne have sådan børn i skole og det der. Og så har jeg hele deres arbejde. Op på forsvarscenteret, på sygestuen deroppe. Men det endte altså med i Valdhild og på Sælgården? Ja. Ja, så blev jo lige lejligt det der ind. Det gerne ville have, der er endnu mig. Og ude faktisk gerne have mere. Og så kan vi se, hvad det økonomisk. Så har vi i hvert fald betydeligt været her. Hvornår solgte I den? Ja, vi solgte i 1964. Ja, så kan vi flytte her. Ja. Herinde i byen. Ja, til Jellerup. Ja. At det så er forskel af at gå ud i stallen og i marken derhjemme, og så skal jeg stille for arbejde. Det er sådan helt andet, men det må jeg tage med. Hvad savnede I til at starte med? Ja, jeg savnede nok lidt dyrene, det begyndte med. Og også lige at kunne gå ud sådan, en tur ud i marken om aften, sådan du, en sommeraften. Ja. Hvad var fordelene så? Herhenne. Ja. Jamen, det var flere penge. Det er ingen tvivl om. Og vi har jo så været med i opgangstiden, kan man sige. Ja, en om dagen, så var stedet til at dog ikke pris i dag. De 12 år, vi har han. Så var det økonomisk cirka. Jamen, det ser rimelig ud. Ja. Hvordan er jeres alderdom sammenlignet med dine forældres alderdom? Ja, det er nok ikke nær på sammenlignende, for de stilte jo ikke de folker der gang. Det skal vi tænke på, det er jo en himmelvig forskel, eller, når man tænker på 60 år tilbage, eller der omkring 55 år. Det er jo så fantastisk udvikling, det er sket. Det er næsten ikke det sammenlignet af det der. I stiller forbrugere? Ja, men det skal jeg. Det er ingen. Det vil jeg lige behøve ikke skjule, for det gør vi jo. Det gør alle mennesker. Hvad er det for forbrugere, I stiller? Ja, men vi stiller jo de forbrugere, at vi vil bo sådan. Med ordentlig møbel og en bil og kan have år. Det er gerne en unatur. Jeg over alle to. så er vi jo der en gang, og det er vi så heldige ved. Ja, okay. Der var husmænd, som afhændede deres ejendomme, men der var også karle og fodermester, som søgte til andre erhverv. Søren Madsen fortæller om sin tid på landet, og om hvordan det var at blive post. Jeg var nok den en af de sidste generationer, der arbejdede ved landbrug, hvor mekanikken ikke var for at sit indtog i landbruget i hvert fald. Og det vil sige, at de steder, jeg har tjent, det er fra 46, altså umiddelbart efter krigen, da jeg kom ud igen, og så til jeg skiftede
job og kom ind til postvæsenet omkring 1950. De steder, jeg har tjent, der var der altså ingen, hverken traktor eller nogen som helst form for hjælpemidler. Og det vil man andre sige, at det var rent sagt et knoklearbejde. Fordi det hele, det skulle foregå med hammeren på ryggen. Jeg fik 1.500 for år i løn, og det var ikke en svimlende løn. På den anden side, så må jeg selvfølgelig sige, at det var med kost og logi, hvis man forstår, hvad kost og logi det var. Det skal jeg nok lige vende tilbage til. Men det var jo også ret lange arbejdsdage, og det var ikke 5 dages uge, 36 timer, 37 timer. Det var jo i og for sig fra om morgenen kl. 6, og for mit vedkommende tit og ofte til kl. 10 om aftenen, fordi jeg skulle få hesteren af, inden jeg måtte have lov at have fri. Og ja, det var jo sådan, at badeforhold og sådan noget, det var ikke nogen, der eksisterede. Vi havde et såkaldt bryggers på gården, og der kunne man så stå og vaske sig med den trafik, der var der imellem køkkenet og bryggerset. Og det vil sige, når man skulle prøve at gøre sig ren både her og der, så kunne man godt regne med, at det skulle foregå i hast, fordi at man skulle nødig stå og vaske sig i de nederste organer, hvis der skulle komme nogen og kigge på det. Og det var, der var ikke noget med varmt vand, det var i sådan et vaskefad, og så et stykke sæbe, og det var de forhold, der var. Sin seng, det var jo, eller der man sov, det var jo ude i udhuset, op mod stallen. Og jeg kan huske om vinteren, der var der ring på væggen. Og når så i løbet af natten, sådan man lå og ånde i dynerne, så blev de, når det var frostvær, så blev de stive, ligesom man kunne tænke sig. Nu var man hængt ud på, det var godt ud på en tørresnor, og så frosten ikke om, altså en stiv som pind. Så kom vi i 47, søgte jeg så, og der kom jeg så hen på Store Borger hen, og der synes jeg, i forhold til det, jeg var vant til der, der var det jo et fantastiske forhold. Der var ingen halm i sengen, og vi havde hver sit værelse, og der var fri hver eneste søndag. Og jeg kan bare ikke forstå, fordi jeg fik ikke mere i løn. Jeg fik også stadig 1.500 der fra 47 til 48. Og netop de dårlige lønforhold fik alle ansatte på Store Borger til at sige op, og så en massen blev daglejer på forskellige gårde. Det var hårdt arbejde. Møllinger skulle læses med håndkraft, og tunge sække skulle transporteres. Det der med at blive sæk, det er jo ikke som det er, da det går igen en kornsnegl. Det var sækken, der kommer fra taskmaskinen, og den skulle man have op på nakken, og så skulle den med de her 75 kilo og op til 100 kilo i en sæk, det skulle man bære op på et kornmark. Og så en aften, da vi har arbejdet der hele dagen, der kunne jeg mærke, at jeg fik et knæk i ryggen. Og det knæk, det var helt sikkert, fordi at jeg går og bare i sæk. Jeg var ikke mere end 18 år dengang. Og det men, det har jeg stadigvæk. Søren Madsen fortæller, hvorfor han søgte ind til postvæsenet. Det var en af årsagen. Altså årsagen, dels kunne man jo se, at forholdene inde i industrien og inden for byerfærgen, og så videre, var jo betydeligt mere lønsom. Der var mere frie arbejdsforhold og mere faste tidspunkter. Og det var vel en af årsagerne til, at jeg så søgte ind til postvæsenet i 1950. Og der fik jeg trods alt en løn på 700 kroner om måneden. Derfor var det jo et gevaldigt gode at få en fast stilling.
Men altså, hvis jeg skal sammenligne lønmodtagerne i dag, og så dengang, der er det klart, der er der sket kolossale forbedringer på en række områder, og de viser sig også i gennem tiderne her, at fagbevægelsen har jo